lækker. Lige lidt lidt ud. Jo da. Så er lige nu brosser mig i fanden. Smadret proces. I have no freaking idea. Alright, back at us. I'm back. Det der er lidt rummelig, ja. Hvor er det, hvor jeg gør så hivs nemlig, ja. Kan du ikke? No, no. My back hurts, man. Oh, shit.